Jeg har lige siddet og leget lidt med en sølvkæde her, hvor jeg har sat en systråd i enden her, faktisk bundet 2 knuder og sat en perlenål på. Og så har jeg kunnet trække flotte tjekkiske krystalperler, som også hedder bicone. Det er en helt speciel slibning, de er så flotte. Jeg prøver at vise heroppe. Måske man kan se det lidt tydeligt, hvis jeg tager dem op. De er simpelthen så flotte på forskellige leder. Hvor er en derovre? Viser lige. Og mange flotte farver. De har så flot en glans. Skinner som var det diamanter, og der er lidt rødt til jul. Virkelig mange flotte farver, og der er flere end dem her. Så det var et lille udpluk. Og jeg har sat dem på den her sølvkæde, så man kan se det altså bare så fint. Jeg har ikke sat dem fast endnu. Det er for at vise, hvad man kan lave. Og så er det noget med, så skal man bare sætte en syl igennem hver øsken her på hver side af kæden. Så de lige bliver lidt større, så kan perlen ikke ryge igennem, og så bliver den faktisk siddende med det mellemrum, man gerne vil have. Så ja, det var lidt fra perleverdenen og flotte varer, vi har i butikken.